Axel. Og velkommen. Velkommen til Mokko TV. Så jeg er oppe igen her. Klokken er 3 minutter i 8. Det er den ikke. Nej, det er 3 minutter i 10. Jeg har ikke sat vækkeur til, men det skal jeg nok lige vende mig til at gøre. Så jeg kommer op, så det ikke bare sådan bliver senere og senere. Så må jeg tage en time på øjet om eftermiddagen. Yes, lad os nu se. Jeg har sat vækkeur til 20:09. Yes, men jeg er op nu. Og jeg skal ikke noget. Der er ikke noget mæk. Det kommer jeg nok heller ikke til at have, desværre, mange måneder. Der er mange ting, jeg ikke kommer til at have. Jo, jeg har kakaomælk, det passer ikke. Det vil jeg så, det kan jeg selvfølgelig købe, det glemte jeg. Kakaomælk kan jeg selvfølgelig købe. Det kan godt stå ugen på køl i 5 dage. Det mener jeg godt, det kan jeg. God dag, det har jeg glemt. Ej, kakaomælk har jeg, men det kan jeg ikke bruge på min havregryn. Yes, vi kan tage et glas saftevand. Men i aften her vil jeg prøve at lave pastaskruer med nogle bønner. Men i nat, der spiste jeg sådan en portion ravioli med ost på. Det var sådan lidt spild, men det var simpelthen også lige for at bruge mit sidste ost. For jeg kan ikke købe mere mad, der skal på køl. Fordi det mad, jeg får leveret, det stiller jeg 5 dage ude af mine træ. Så jeg har nogle lakridser og sådan nogle ting, jeg kan glæde mig til på fredag. Nu vil jeg finde min glas her. Nej, på fredag tømmer jeg de ting, jeg har købt. Det kan jeg optage på video. Så det er så en ny ved hele den, der er jo lang tid til min pension kommer nu. Jeg skal gennem hele den her uge her og hele næste weekend. Og så tirsdag 31, så sige, i morgen er der en uge til. Yes, god. Men om på dage, så burde jeg kunne se på min netbank alle beløb, så jeg kan renskrive. Den burde jeg faktisk allerede begynde at tjekke lige i morgen måske. Eller på onsdag er der en uge. Det burde jeg lige tjekke, om jeg overhovedet har penge til at betale af mine regninger. Og der kommer Cyclub på et muligt mærke. Lad os lave noget mere saftevand. Skal vi lige hente en lille vinde her. Sådan en her, det passer meget godt. Der kommer 8 af sådan nogle her, ikke lige det samme mærke, den samme type. Det er sådan nogle, de er så mindre, der er sådan helt liter i det her. Jeg tror kun det er halv liter, dem jeg har købt. Kostede det samme som de her, men det var bare en halv liter. Men jeg tror stadig det er 1-11, men jeg har ikke kigget på det. Det andet sted, jeg skal købe, der har de ikke sådan billig saft. Når der kom, der har de kun sådan noget verbena og sådan noget til. Det koster 20 kroner for sådan en lille en. Der kan jeg altså ikke bare købe 10. Så med det, så må jeg bare drikke vand, det gør. Så jeg drikker heller ikke kun saftevand. Jeg drikker også masser. Jeg drikker vand til mit mad. Og så drikker jeg sådan saftevand om morgenen her. Yes. Det var så lige for at sætte noget mere saft over, så jeg husker det. Sådan her. Så er der 8 liter saft. Når der er sådan en lille chat tilbage, så putter jeg saft også i den her. Så faktisk har 9 liter. Og så har jeg den her. Yes, jeg skal lige huske, at jeg skal drikke den her først, så den skal ud. Ej, det der er der sådan en lille chat i bunden, så plejer jeg at lige putte vand i også, eller den her. Yes. Skål.
Man kommer 10 nu. Jeg vil bare se Netflix. Jeg har jo en lang dag og en lang uge og sådan ting. Men det er overhovedet ikke nyt for mig. Det er ikke noget, der er nyt for mig, det her. Og skal gå mange uger måneder i lejlighed og prøve at få tiden til at gå og lave en døgnrytme. Det har jeg gjort rigtig mange år, så på den måde vil jeg jo få meget nemmere ved det end andre mennesker, fordi det er sådan, jeg har levet mange år. Så der er måske mange, der sidder alene hjemme nu. Det er der mange, der gør rundt omkring i Danmark og andre lande, som ikke rigtig ved, hvad de skal få tid til, hvis de skal være flere måneder alene i deres bolig, og måske nogen kan ikke gå ud og sådan ting. Så folk ikke har prøvet det, så bliver de måske næsten sådan helt desperat. Det kommer jeg også an på, hvordan man bor. Man skal selvfølgelig også heldig, hvis man er heldig, man har en lejlighed, man kan holde ud og være i. Det er selvfølgelig ikke så sjovt, hvis man sidder på en lille trinette-lejlighed på 25-30 kvadratmeter. Det har jeg prøvet. Jeg havde sådan en på 4-35 kvadratmeter, ikke særlig stor. Jeg boede 9 år. Trinette-lejlighed med køkken i hjørnet der. Men ja, det kan man da godt vende sig til at bo. Yes. Nu vil jeg finde noget på Netflix. Og se, jeg ser stadig et, der hedder Blood Riders. Det er sådan en gyser. Ikke en komedie. Sådan en gyser-komedie-agtig. Den hedder Blood. Jeg tror, den er norsk eller svensk. Den virker ret god. Det er sådan nogle korte nogen på... Blood Ride. Det er sådan nogle korte gyser. Hvis jeg skal nok filme den. Det tager noget tid at åbne op og... Yes. Denne her. Blood Ride. Blood Ride. Yes, det vil jeg lægge hårdt ud med. Man kan så... Giv han god, jeg bare gør, jeg fortsætter bare som liv, som jeg plejer at gøre, så der... Altså, der er jo ikke nogen større katastrofe i, at jeg sidder hjemme, og jeg skal til det her, hvad jeg har gjort i mange år. Så for mig er det her jo ikke noget nyt. Det eneste forskel, der er nu, det er, at jeg ikke går ud og går tur, og jeg køber mit mad online, det er så set det hele, det eneste. Så, yes, nu vil jeg se Netflix. Kort.